Chinese. What the fuck am I? My father is Japanese. My mother is Chinese. What the fuck am I? Jeg vil bare have billige bajer, for jeg vil ikke bruge penge, når jeg sejler. Nej, vi så nær i mig og mine venner. Og jeg kunne godt tænke mig nogle billige. Vi så nær i mig og mine venner. Så bare giv mig. Jeg vil bare have billige bajer, hvad vil du have? Altid 30 dp og gemt bag min sofa. Det er sidst på måneden, når min... Howdy. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg er. Hun er fucked up, ligesom jeg er. Fucked up, ligesom jeg er. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Dejlig, ligesom jeg er. Hun er fucked up, ligesom jeg er. Fucked up, ligesom jeg er. Jo, hun droppede ud af skolen. Hun siger hun rigtig gerne vil være min kæreste. Hun siger hendes eks var en nar, og hun ikke længere snakker med sin far. Nu spreder hun kun benene for mig. Se os, vi bare så godt et par, for hun er dejlig ligesom jeg. Du må se Larken. Ciao!